fordi ellers, ja, jo, jeg er nødt til at gå ud af banen, for jeg fik noget af det. Men det, hvem er Dodge Shadow? Der er Yvonne! Gør en optager det. Jeg var også med. Der er en tank. Han er ude. Jeg kommer med fly. Hvem er YouTube? Ah, på den måde. Kan jeg så høre det? Ah! Wait! Halleluja! Hvordan skyder du på ham? Au! Jeg døde af Royal Light Tank. Men det går godt for dig. Men det vil jeg sige. Ah, you have a rock kill! Yvonne? Nej, jeg spiste aftensmad. Er du så stadig på? Nej.